Affald. Du står og smider min terrasse til. Du skal ikke affald på min pæne have. Din pæne, den er grim. Den er med. Grim, din have. Nu! Nu får du betalt, du gør. Nu får. Min pæne have til. Du kan vente dig. Du skal selv vente dig. Han skal ikke komme og ødelægge den smukke terrasse. Jeg giver ham. Han skal han. Den grønne. Den her bruger vi til at aktivere den. Til skrald i den terrasse. Så. Jeg giver ham en time. Så kan postbuddet komme og hente pakken, og så kan han få sig en starte den time. Jeg har skrevet mit navn på. Advarsel, for at man ikke skal ryste den. Den skulle nødspringe i luften, for det var, han fik den. Og den må ikke åbnes. Så det er bare at vente på postbuddet. Værsgo. Ikke træde lufterne. Undskyld. Skræmt. Her er først på. Og så må jeg vel hellere aflevere tilbage til afsender. Burde den ikke? Er du kun væk? Nej. Der. Goddag, her er dine pakker, som hvis det Pakke til mig? Hvad skal jeg med den pakke? Det er en, du har afsendt, som ikke kan komme frem. Må jeg afsætte? Hey! Værsgo. Her på dig. Jamen! Sigt, må ikke åbnes. Hvem skulle forhindre? Hvem skal bestemme over, at jeg ikke skal åbne den her? Post! Post! Hey! Fandens til ungdom! Nej, det er bomben. Shit! Det er bomben! Der er 4 sekunder tilbage! Nej!